David, vi skulle helt frem til de døende sekunder i dag for at få point i dag på MTH Arena. Prøv at sætte på den forløsning, det må have været for jer ude på bænken. Jamen, det er jo klart, når der ikke er ret lang tid tilbage i kampen, så er det selvfølgelig en dejlig følelse at score. Det var rart, men det jeg forhæfter med, det er vores præstation i dag, som jeg synes er rigtig god. Fokuseret, god. Vi gør de ting, vi skal, ligner os selv. Vi spiller godt. Vi truer dem hele tiden. Vi har et hav af afslutninger på mål og på udebane mod et af landets bedste fodboldhold. Så er det en præstation, som vi kan være glade for. Ja, for det virkede til, at der var blevet taget med store bogstaver. Det var i hvert fald et andet udtryk, som de der mandskab kom ud med i dag, end det var i sidste uge mod Hobro. Hvad er der blevet sagt til dem, eller hvad har jeg lagt på i løbet af ugen? Nå, men det er klart, at det var en frustrerende indledning på kampen mod Hobro for os. Første 20 minutter er vi ikke der, hvor vi skal være, så er det svært for os, og vi kommer bagud, og så ser vi lidt flade ud. Vi virker lidt tynge derover. Jeg synes, der var noget frihed over os i dag, som jeg synes er stærkt i forhold til, at vi har tabt nogle kampe. Nogen uheldigt, nogen udygtigt. Den frihed, vi viser, og den vilje til at spille, det er det, vi skal have fokus på. Fordi vi har 3 point mindre, end vi havde sidste år på samme tid. Og så ved jeg godt, at der ikke er så mange hold, der ligger under os i tabellen, men jeg kigger ikke i tabellen, fordi at præstationerne, det er alle leder efter, attituden leder efter, den synes jeg var god for os i dag. Og prøv at sætte på ord på, hvad det betyder for jer, at nu kunne gå ind i den her lille pause, trods alt med en god smag og en god fornemmelse efter at have fået det her point i sidste sekund mod Midtjylland på udebane. Nå, men vi får jo folk klar igen, og vi får en god... For en god tid til også at få trænet. Vi har trænet rigtig lidt i den tætte kampperiode, vi har haft. Og efter vi har haft den tætte kampperiode, så har vi haft en masse folk ude med skader og småskavanker, så vi har skulle skåne dem i træning. Så det er faktisk den første uge, hvor vi har ramt den intensitet, vi gerne ville, også rent løbemæssigt og sprintmæssigt. Den første uge, vi har haft, siden vi startede op, hvor vi har ramt det, det var den uge, vi har haft nu.